I opgave 007. I opgave 007, hvad hedder det, vores bevisforløb, skal bevise, at arealet af en trekant er højden gange med grundlinjen. Altså A trekant er lige med højde gange med grundlinjen divideret med 2. Jeg vil lige nævne. Og det kan vi bevise ved, at hvis vi tegner en den her trekant, og tegner en trekant, som ser sådan her ud. Hvis vi laver den rigtig lang her, og den går hele vejen herover, og så går ned her. Så kan vi sige, at det her det er punkt A, det her det er punkt B, og det her det er punkt C. Så skriver vi her, det her det er højden. Det vil jeg rette den der, og det er H. Mens det her punkt hernede, det er G. Argumentet er så, at hvis man ganger de her to sammen, så halvdelen, så får man, hvad hedder det, areal af trekanten. Og det gør man fordi, at hvis man to grundlinjer ganger det med højden, så vil man få det i formen for en rektangel. Og hvis man laver en rektangel ud af det her, så vil man se det sådan her ud. Hvor man kan se, at vi har nu en to rektangler, en herover og en herover, som begge to har en diagonal, som hvad hedder det, vi har, hvad hedder det, længden her på. Men vi har ikke nødvendigvis længden, nej. Og det kan man argumentere for, at det her areal af, hvad hedder det, hele det her område, den lyder sådan her. At areal af, hvad hedder det, rektangel, der skriver jeg bare AR, det er lige med højde gange med grundlinjen, kan man argumentere for, men det er også længden fra A til C, så det gør vi sådan her. Og ikke noget divideret med 2, fordi det hele det område, det er det, vi har lavet. Men man kan også skrive det på en anden måde, fordi man tog længden der er lige med 2 gange det her areal inden for den her, altså for den her rektangel her, så hvis vi laver en A1 her og en A2, der er 2 gange A1 plus 2 gange A2, fordi den her, den kan spejles op her og blive det samme ud af den cirkel, den her kan blive spejlet op der og blive til en trekant, ud af det rektangel. Og med det her, så kan vi også skrive, at hvad hedder det, det er det samme som, hvad hedder det, AR, er det samme som 2 gange med parentes A1 plus A2, så parentes. Arealet af det store rektangel findes derfor også som summen af de to mindre rektangler. Og hvad hedder det, vi kan derfor sige, at hvis vi tager halvdelen af det, altså halvdelen af dem, som er uden at tilføje den ekstra del der, så vil det jo simpelthen bare være A1 gange plus, hvad hedder det, A2, en af de to trekanter. Og hvis vi erklærede dem der før, så skal vi se, at arealets trekant, trekant for arealet A, arealet for trekanten, trekant, er altså bare lige med, hvis man fjerner den her del, A1 plus A2, hvilket vil sige, at det her det er korrekt.